crispy chili olie til at opgradere alle dine asiatiske retter. Jeg starter med at luge neutral olie i en lille gryde sammen med ingefær og stjerneanis og kanel. Imens piller jeg og snitter skalotteløg og hvidløg. Når olien bruser, tager jeg lige krydderierne op. Og så tilføjer jeg løg og hvidløg, så de kan fritere og blive helt gyldne og sprøde. Imens har jeg fundet et glas, som jeg fylder sukker og chilipulver ned i. Soja. Rigeligt med chiliflager. Hakket peanuts. Lige ned i glasset. Og så tilføjer jeg olien og løgene og hvidløgene, når de er klar. Til allersidst topper jeg med sesamfrø. Og så skal det hele bare røres rundt. Og så har du en lækker aromatisk chili olie, du kan bruge til alle dine nudelretter. Mums.